Her har vi en kondenstørretumbler fra Blomberg. Det er en tørretumbler med energiniveau på A+. Den har en kondenseringsevne på B. Kondenseringsevne, det er, hvor meget fugt den smider tilbage i rummet, når den står og tørrer. Og en centrifugerings- eller kondenseringsevne på B, det er bestemt i den gode ende. Kapacitet i trumlen, der har den en kapacitet på 7 kg. Det er det, som motoren er designet til at slynge rundt i maskinen. Kigger vi ellers på den, så har den en stor luge, som gør påfyldning og udtagning af tøj rigtig enkelt. I stedet for at man skal stå og knokle med, for eksempel at putte en dyne eller andre store ting i, så er den meget let tilgængelig. Maskinen her fra Blomberg er, ligesom de fleste andre Blomberg-produkter, rigtig enkelt opbygget, super enkel betjening, enkel i dens mekanisme, og det giver altså en lang levetid, og det gør, at den er rigtig slidstærk og holdbar. Hvis vi for eksempel kigger på, på programmerne heroppe, så er der programvælgeren herovre, der er elektronisk display, hvor man kan se tiden, resttiden af ens tørre. Man kan også vælge udskudt start, hvis det er det, man ønsker. Og ellers så har den tillægsprogrammer på de her knapper herovre, som for eksempel er med tiden. Maskinen her, den har udstyret med sensorstyring, det vil sige, at den skyder en elektronisk stråle igennem tøjet. Når det kommer ind i den, så måler den fugtigheden af tøjet, og det indstiller den så tørretiden efter det. Det betyder både, at den ikke står og tørrer på tørt tøj, at den slutter, når tøjet er tørt, men det betyder også, at den sikrer, at tøjet også bliver tørt, så at programmet ikke bare kører en bestemt stykke tid, og så beslutter den, så får det tørt derefter. Men den måler fugtigheden i den, så man er sikker på at få en tør resultat. Og kigger vi på tromlen herinde, ellers så er det en stor tromle i rustfrit stål. Den har diamantformede udstansninger, som gør, at den er rigtig skånsom over for tøjet og slider ikke så hårdt på det. Og det rustfri i den, det gør selvfølgelig også, at den lever længe. Og der er varmepumpeteknologi, hvilket betyder, at den genbruger det varme, som den har brugt til at tørre tøjet med. Det giver rigtig meget på energifronten. Det betyder også, at den ikke smider igen så meget fugt tilbage i rummet og påvirker energi eller klimaet i rummet med så meget varme. Den afgiver ikke så meget varme. Og ellers så er tromlen herinde, den har såkaldt reverserende tromlegang. Det vil sige, at den kører begge veje. Det har stor betydning i forhold til luftning af tøjet. At specielt når det er vådt og så den kører rundt, så kan det godt binde sig lidt til den ene side. Når den kører begge veje, så sørger den for at få smidt tøjet rigtig godt rundt i tromlen, og det giver altså et rigtig godt tørre resultat. Og i forhold til det også, så er tromlen rigtig stor af en 7 kg tromle at være, og det giver en stor faldhøjde, at når tøjet bliver trukket op i toppen, så er der langt ned, og det giver også en god luftning i tøjet. Og hvis vi ellers kigger på i forhold til vedligehold af den, så har den her filter, den her ikke selvrensende. Det, der er fordelen ved den ikke selvrensende, det er, at man kan komme til filteret hernede og tømme den for fibre og for skidt, der måtte være i den, sådan så der ikke er noget, der stopper til. De selvrensende, der kan godt være udfordringer med, at de små slanger, der kører fra den teknologi, at der kan komme til at sidde nogle små fibre, og de kan blive forstoppet. Det sker ikke i den her, fordi man manuelt går ind og renser den for alt det, der måtte være i den. Og ellers så har den skuffen heroppe, som er udtag af fordampet vand fra tørreprocessen, og den skal tømmes cirka en gang efter hver tørring. Ønsker man ikke at gå og tømme den, så kan man montere en afløbsslange på den her, og et ekstra lille plus er, at afløbsslangen også følger med, og så kan man køre vand direkte ud i afløbet, så man ikke skal gå og tømme den. Så altså super fin tørretumbler fra Blomberg. I rigtig høj kvalitet, enkelt i sin opbygning, enkelt i sin betjening. Den har alt, hvad man skal bruge i programmer. Stor tromle, som er skånsom for tøjet, som sikrer en effektiv tørring og en effektiv luftning af tøjet. Og så er der den her finesse med, at man selv kan rense filteret. Det giver altså også, at man er sikker på, at man kan have den i rigtig mange år.